Skud til Amalie Mikkelsen. Signe Skabelund. Falcos bedste stønner. Fyr den op. Tio. Fuck, jeg hader Falco. Fuck, jeg hader Falco. Lektier gør mig loco. Fuck, jeg hader Falco. Falcos piger er jøder. De påstår at de bløder. Passer ikke. Falco fisk giver blue balls. Vil gerne give den af Agroballs. Kantinen den er sygt dyr. Kan ikke betale hovedgebyr. Alle på Falco kan agree at Søren er fucking OG. OG. Jeg har 4 moduler. Jeg har 4 moduler. Jeg har 4 moduler. Jeg har 4 moduler. 50% fra hver uge. Fuck det shit, vi smutter nu. Til mig. Fuck nu. Ræk fuck. Nu rækker du bare fuck. Nu rækker fuck til mig. Ræk fuck. Kom nu. Ræk fuck.